Produktmodellering og load er det modul, der muliggør overførsel af stamdata og styklister fra CAD via Excel, XML eller CSV. Denne overførsel mindsker risikoen for tastefejl og sparer tid. Denne tid kan så anvendes til andre produktionsfremmende formål. Man går ind i PML via Navision og starter op som i resten af systemet ved at trykke på ny. Hver stykliste får sit eget PML-nummer, som sættes op via nummerserie, ligesom ordre, tilbud med mere. Du kan nu indlæse filen og kan vælge det format, du ønsker at bruge. I dette eksempel vælger vi Excel. Du går nu ind i den mappe, man har valgt filerne skal ligge i, og vælger den stykliste, du ønsker at modellere. Der er også mulighed for selv at vælge, hvilket ark, der skal indlæses. Hvis der er en overskrift i Excel-arket, er første række med data 2, og du skal også tage stilling til, om første række er hovednummeret, eller om der er et overliggende niveau. Kolonnedefinition er noget, der er opsat på forhånd ud fra den kolonneopbygning, der er valgt i Excel, men kan ændres her efter behov. Nu er styklisten indlæst, og man kan gå i gang med modelleringen. Der er mulighed for at folde ud for at se underliggende niveauer. Navision genkender et varenummer, der er oprettet. Hvis ikke det er oprettet, vil det fremstå i rød. Man kan indsætte varer og vælge, hvilket niveau det skal ind i forhold til der, hvor du står. Man kan indsætte en operation. Også her kan der vælges niveau. Ressourcer har farven blå, og der kan indtastes tider. Ude til højre vil den for hver linje vise, hvad varen indgår i. Ved indkøbte varer kan man indsætte leverandør. Hvis man ønsker at rykke varer ud eller ind, op eller ned, er det muligt under knappen modellering. Der er mulighed for at tilknytte allerede oprettede ruter. Når styklisten er, som den skal være, ændres status til godkendt. Så er styklisten klar til at blive oprettet i Navision, og den overføres via ikonet Opret vare stykliste rute. Man kan nu se, at alle tal er sorte, fordi alt nu er oprettet. Du har i PML også mulighed for at kopiere fra eksisterende styklister i Navision. Styklisten kan hentes og kan ændres efter ønske. PML er til den virksomhed, som gerne vil undgå dobbeltarbejde, tastefejl og som ønsker nemt at kunne oprette styklister i mange varianter med tilhørende ruter. PML giver et samlet overblik over styklister og ruter på alle niveauer. Ønsker du tid til andre procesfremmende tiltag, så vælg PML. Vil du vide mere om, hvordan Navexas produkter kan bidrage til at øge effektiviteten i din produktion og skabe det fornødne overblik og derved forbedre din virksomheds indtjeningsevne, så kontakt os til et uforpligtende møde, hvor vi kan vise, hvordan vi kan skræddersy en løsning til netop din virksomhed.